Ellekunebakken er i gang med at forandre sig, forbedre sig og friste på ny. På toppen af bakken, tæt på naturen, vokser en levende bydel frem. Her åbner lyse og rummelige lejligheder og rækkehuse sig for mennesker, der drømmer om at bo tæt på byen og alt det, der skaber livet mellem husene. Filosofien er, at den nye Ellekunebakken skal være et sted, hvor mangfoldighed og trivsel går hånd i hånd, fordi det er skabt med omtanke. Hele området og alle boligerne er bygget på drømmen om at møde forskellige menneskers behov og livssituationer. Lige her i Ellekonens baghave. Det nye Ellekunebakken er boliger med udsigt til lys og liv, fællesskab, grønne oaser, legepladser og stier, der binder det hele sammen med skoler, fritidstilbud og resten af byen.